Akademisk entreprenørskab på Aarhus Universitet omfatter både programmerne Science for Society og Open Entreprenørskab. Vi har igennem en årrække hjulpet forskere med at skabe mere impact med deres forskning. Det gør vi både for at kigge på alternative fundingsmuligheder, på at kigge på erhvervssamarbejde og selvfølgelig på at kigge på de kommercielle muligheder, hvor vi hjælper med spin-outs og startups. Med The Kitchen der har vi nogle fantastiske rammer for at blive forskere indenfor og lade dem arbejde med idéudvikling og forretningsmodeller. Der er sparring fra personalet her, der er mentorer tæt på, der er investorer tæt på, og så vil der også være videndeling på højt niveau mellem alle de forskere på AU, som beskæftiger sig med den her slags. I Collabolearn udvikler vi sociale lege for børn med autisme, sammen med børn med autisme og sammen med deres lærere og forældre. Vi har fulgt et spin-out-program i Science for Society, og det har været rigtig nyttigt for vores forskningsprojekt og arbejde med innovation og arbejde med nogle nye forretningsmodeller, et helt nyt sprogbrug, og det har virkelig kvalificeret vores projekt i forhold til at blive klar til kommercialisering. I The Kitchen forventer vi at få kontinuerlig innovationsfaglig sparring, sådan at vi hele tiden går derhen i samfundet, hvor behovet er størst.